kommer farne, aha. Alle vil så gerne køre med ham, aha. Men det er slet ikke noget for mig. Så jeg siger nej og tager med dig din gamle automobil. Kan køre tusinde mil, selvom den ryster og rasler, går det fremad i flotteste stil. Selvom den ryster og rasler, går det fremad i flotteste stil. Alle går og driller mig, de siger, haha, er det årgang 1904, haha. Men jeg tager mig bare ikke af det, haha. Bilen er det bedste, som vi har. Når du og jeg tager samme vej, din gamle automobil, kan køre dynamik. Selvom den ryster og rasker, går det fremad i flotteste stil. Ej! Fantastisk!